Jeg synes, kvindediskussion er faktisk en rigtig god idé her, eller punkt at understrege lidt, hvad jeg vil gerne snakke om, fordi det er meget mere i beslutningstagning end bare faglighed. Der ligger også inden, hvordan vi arbejder med hinanden, hvad vi lægger vægt på, hvad vi synes er rigtigt, hvad er forkert, hvem har glemt hvem, hvorfor osv. Det synes jeg er faktisk et meget interessant aspekt. Hvis jeg har hørt de oplæg, så har I jo snakket meget om den faglighed, som jeg som arbejds- og organisationspsykolog kan ikke rigtig følge med. Alle de behandlinger for mig ser den ene ringer ud som den anden. Men jeg tror vel, jeg kan snakke lidt om er alle de ting rundt omkring beslutningstagning. Og igen, jeg synes, det er en fint demonstration og illustration af de sociale aspekter, for eksempel, vi har, hvis vi snakker om behandling og arbejde sammen, træffe beslutninger. Så jeg vil også gerne vise jer en lille eksempel her. Right now, my first reaction is, do we have a problem with giving him, we have made a crash induction? Yeah. So, high temperature, CO2, yeah, that we can't ventilate down. Yeah. How does he look? How does he look? A little bit reddish. So, yeah. If Malin. Hyperthermia. Yeah, yeah. Is that? Yes. Then we have. Do you have an indication of that here? Kniven for struben er jo titlen jeg fik. Første var jeg skulle ligesom spørge en kollega, hvad betyder det egentlig? Og så måske det er lidt svært at se her, men det er, det vil jeg ikke rigtig sige, hvad det er. Har I fanget, hvad er diagnosen her? Hvad er diagnosen? Ah, du har ikke fanget, du siger bare malignant hypertermi. Er der en eller to af jer, som ved, hvad det er? Anæstesi relateret meget sjældent. Malignant hypertermi. Der kan I måske snakke om senere, hvad det er præcise. Meget sjældent. Og hvis man har det, er det lidt uklart, hvad skal jeg måske gøre i den tilfælde her. Og de vil jeg heller ikke rigtig have det her. Det er svært ord at sige. Men det er også, de vil ikke rigtig have det. Det synes jeg er fint her. Møde kniven for struben. Og den ansigtsudtryk her. Ja, det måske lidt vildere. Så vi har faktisk med mennesker at gøre, som træffer beslutninger. I har jo imponerende meget viden omkring behandlinger, diagnose, former og alle de forskellige ting. Har I jo ind i jeres hoveder, og har jo også puttet meget nye aspekter ind i jeres hoveder i dag. Men det handler jo også deres hjerte med. Nogle gange har man måske ikke lyst til noget. Nogle gange brænder man for noget, så siger man måske den her aspekt lidt mere end en anden aspekt, for eksempel. Så er det også mavefornemmelse, ekspertise involveret. Man skal også bruge sine hænder, øjne og andre kropsdele for at iværksætte tingene. Og mange af de diagnoseformer, for eksempel værktøj, I bruger, vil være meningsløse i mine ører, i mine hænder, fordi jeg kan ikke bruge det, for eksempel. Så det hænger lidt sammen, hvem gør valg her i hvilken sammenhæng, om det er en god beslutning eller ej. Så vi har med mennesker at gøre, de er der, de kommer vi ikke af med, heldigvis. Men de føler noget, tror det eller ej. De tænker noget, de handler. Og måske har de også stavefejl, så hvis de har fået stavefejl allerede her, så er det mine manglende danske færdigheder. Men det synes jeg er interessant at ligesom tænke på de mennesker, som træffer beslutninger her. Så har jeg tænkt mig, eller besluttet mig for, at jeg vil gerne gennemgå lidt titlen, jeg fik her, akut beslutningstagning. Så hvad er akut egentlig? Så det er jo tidspres i mange situationer. Og i sidste uge var jeg på sådan en instruktørkurs og har snakket med de folk, som var der også meget erfarne klinikere. Hvor meget tidspres har I egentlig? Og der har jeg tænkt lidt, hvis man kører bil, så kan det være i splitsekund, kan jeg være død, hvis jeg ligesom rammer den anden bil. Og så vidt jeg har forstået, er der meget få situationer i jeres hverdag, hvor det handler om sekunder. I de fleste tilfælde er man omkring nogle minutter, måske nogle timer, måske nogle dage, år, måneder osv.
Men jeg synes, det er meget interessant, hvis i vores simulationssammenhæng er der tit, at folk reagerer ligesom det handler om splitsekunder. Og hvad er rigtigt eller ej, kan I bedre vurdere mig for jeres forskellige patienter. Men jeg synes, det er meget interessant at tænke, hvor meget har egentlig den akute indflydelse på beslutningstagning. Hvis jeg tænker på min egen hverdag, hvis jeg kommer under stress, så vil jeg selvfølgelig, at nogle af mine beslutninger er lidt dårligere. Hvor jeg også tænker, hvorfor har du gjort det der? Men hvis jeg også tænker tilbage, så mærker jeg tit, at den tidspres, jeg har følt, var faktisk ikke i situationen. Den var ligesom mindst delvis selvgenereret. Så hvor meget tidspres kommer fra den fysiologiske udvikling af patienten, måske også min egen fysiologiske udvikling, hvis det er nu sent, og jeg er sulten og alt det der. Men nu er det også igen mennesker. Måske handler det også om, at jeg skal barn, børnehave. Lukker jeg også snart, og Føtex skal jeg have også forbi. Og der er koncert i aften i Royal Arena, og jeg får ikke nogen penge for at nævne de navne. Og selvfølgelig vil jeg aldrig skære for jer professionelle folk, at I får en indflydelse af de her aspekter. Jeg kan kun forestille mig, at nogle gange vil det være relevant for mig. Men det synes jeg er interessant at ligesom tænke over, hvor kommer den tidspres fra? Akut beslutningstagning. Min gamle chef, Markus Rall, anæstesist fra Tyskland, kom op med det 10 for 10, tager 10 sekunder. Måske er det også for mig, jeg har altid tænkt, hvordan kan det være? Den kommer bare tilbage. Så 10 for 10 her, tager 10 sekunder. Ud af den meget pressede situation, tænke til, koordinering til, for at spare 10 minutter senere. Markus har altid sagt det her, jeg har en patient med hjertestop. Stop. Lad patienten være død i 10 sekunder længere, så at vi kan ligesom optimere behandlingen. Eller anafylaksi, eksempel, som han også talte om, det er en idé. Det er anafylaksi, okay. Du gør det, du gør det, du gør det. Men hvor man ikke nødvendigvis bliver enig, for eksempel, om den rigtige rækkefølge. Vi kommer måske i tanke om alle de ting, som skal gøres, men er de også de rigtige prioriteringer, og så vel, og hvem gør hvad, closed loop kommunikation og alle de ting. Ja. Så det kunne faktisk være en idé at sige, før vi kommer i gang, lad os sige, tager de 10 sekunder for at optimere. Det var jo også her, den sidste panel har jeg haft lige præcis den diskussion, det er svært at stå med hænderne i lommen. Men det kunne være nogen gange være den bedste at gøre. Men det er også svært. I er trænet at handle hurtigt osv. Og den impuls, at man ligesom kom i gang med det samme, er selvfølgelig er der. Og nogle gange kunne det være interessant at ligesom tage sådan en teknik her for at prøve at undgå den impuls og bruge de 10 sekunder for at spare 10 minutter senere. Så det er næste år beslutningstagning. Og beslutningstagning er en af de koncepter, hvor vi alle ligesom har en mere fornemmelse, hvad er det, man træffer beslutninger osv. Men jo mere man går ind i litteraturen omkring beslutningstagning, jo sværere bliver det. Der skal man have meget snart meget matematiske modeller frem for at regne ud, hvem træffer hvilke beslutninger i hvilke situationer. Der er en masse studier, som viser, hvor svært det egentlig er at håndtere statistiske tal. Og desværre er det ikke kun folk som mig, lay people, men også jeres kolleger, lærer sygeplejerske. I jeres kolleger i hvert fald har jo også nogle gange udfordringer i interpreteret tal. For et klassisk eksempel, screening, positive screening-resultater for noget for en sjælden sygdom, er det ja næsten umuligt at håndtere i vores menneskelige hjerne, at der er så små en sandsynlighed, at den patient har faktisk den her sygdom, hvis jeg har en screening for en meget sjælden sygdom med en screening-test, som er ikke 100% reliable. Så det er svært at faktisk gøre det. Og tænk over de fysiologiske og psykologiske processer, som ligger ind i beslutningstagning. En aspekt i det er at prøve at komme frem til, hvad er faktisk beslutninger, I skal træffe.
Und man mangelt die Algorithmen, Sepsis-Protokollen. Im Prinzip gehört so ein Protokoll ja an die Hälfte, ja, an das Beslutning soll. Ich soll auswählen für ein Genkennelse, die er Sepsis, so füllt ja ja Algorithmen. Lieser mit den Trafiklis, ja sehr der Roll, so füllt ja Algorithmen, ob auch in den meisten Fällen bliebst du ohne Milzügeln, ne Labilen, ne Lavell, ja genug hören. Im Prinzip eher der Ideen mit Algorithmen, hat liesom die Beslutninge ertraffe pro Baugrund der Evidenzen, den Beste hat gehört, mit denen hier Südum er x, y, z, so er jährs Abgehör im Prinzip hat umsette, ulwelje direkte Reaktionen. Ich will mal besser in Mai, ich gehöre ja mal mehr in Bade. Förste Beslutning eher, welken Algorithmus gell ja völlje, welken Situation steuer ich. Oh, moske enno mehr wichtig, wo denn skal ja tilpasse den hier Algorithmus zu min Patient. Versus in Beslutningssituation, wo jeg skal wirklich, tenk mal over, skal jeg venstre eller højre her. Nennen mål at kigge på beslutninger. Nogle gange har man mange muligheder. Det er svært at vælge. Nogle gange er det måske svært at forstå, nu bliver det en kritisk situation fra alt okay til hvor det udvikler sig langsomt. Nogle gange har man så den her situation, gør det nu. Eller nogle gange har jeg ligesom, hvad skal vi gøre her, det er ikke rigtig klar over. Hvis I tænker på den her situation, hvilken problemsituation, hvilken slags situation står det inde i? Sandsynligvis er det er lidt svært at finde ud af, hvad skal vi gøre her. En sidste tankegang. Nogle gange, hvis man arbejder sammen med andre, vil man ja ikke stå på tærne her. Man måske i tællersæt ikke en problem, man ser. Man foreslår ikke en alternativ for at handle, fordi man vil ikke stå uden for gruppen her. Vi er flokdyr, vi vil gerne være del af gruppen her. Så har vi dilemmaer som en individ i en team. Jeg udfordrer ikke din beslutning, for eksempel, fordi du er min lille, og jeg vil gerne følge med dig. Mange af de her dynamikker, hvis jeg kigger på dem med patientens øjne, ser de lidt anderledes ud. Jeg er ligeglad med jeres hierarkier, for eksempel. Hvis du har en god idé, vil jeg gerne have, at den kommer ind i min behandling og i de beslutninger, I alle træffer. Også hvis ligesom professoren har ansvar for min behandling. Og det synes jeg også nogle gange kommer tilbage til den sociale aspekt, hvordan arbejder vi sammen. Og så er det også vigtigt for at tænke over, hvordan vi træffer beslutningen. Og dermed vil jeg gerne afslutte. Vi har. Så hvis jeg prøver at opsummere det her, kan man snakke meget om installation theory, men hvis vi tænker om beslutningstagning, at det er de tre forskellige lag, vi skal tage i betragtning. Den embodied competence ind i midten her, mennesker, hvad de kan gøre osv., med mavefornemmelsen, hjerte og hjernen osv. Men det har også med fysiske aspekter at gøre. Hvis I lægger mærke til i den eksempel her, hvordan de bruger for eksempel tal for den stykke papir, er de rigtige oplysninger på den stykke papir? Sundhedsplatform understøtter det eller hindrer det en beslutningstagning? Kan I tage bedre stilling til. Og social control her, hvilke regler bruger vi faktisk? Hvem lytter vi til, hvem lytter vi ikke til? Tilbage til vores diskussion her med kvinder eller mænd på scenen. Kun være et eksempel. Dermed vil jeg gerne afslutte. Tak skal I have.